Jeg kommer lige med. Jeg tænker op. Au. Ah, syg hovedet. Jeg glemte ham. Jeg tænker hjælp. Hvad er det? Don't see, der kommer. Ah, hjælp. Jeg syg hovedet. Yeah, ah. Hvem kan du bruge til? Rammer vi ud til hende? Hvad fanden er for noget, vi spiller, hva'? Det var fedt, man vil ikke kunne bruge. Ram ham lige på talen. Er det, er det Andreas, der spiller mod dig? Okay. Er Andreas blevet sat ind som mod, eller var han efter jer? Vil du være rammer på den med mig, Chris? Nej. Klump smør, eller hvad? Ja. Ja, det gør jeg ikke. Jeg har masser med, men ja, det er ikke noget mere, når jeg ligger ikke. Jeg går hen med den, men nej. Du brækker mig jo. Ej, vi var begyndt. Tæv ham! Mathis, hvad? Det er over mig. Det er over mig.